frem igen. Strækker begge ben. Hvis man lige har brug for at samle sig selv lidt, når man kommer for langt, så gør man det. Kør overkroppen lidt frem. Falder ned over forreste ben. Kommer ned i lunge. Bækkenet op. Venstre fod tilbage. Kom tilbage i hunden. Knæene i gulvet. Og tilbage i barnet. Hej Lotte. Hvad skal du? Hej. Hvad er det, vi skal nu? Nu skal vi varme op med noget krabbe, nogle sparker og nogle slag, og så skal vi lave kung-fu-chuan. Op her. 1, 2, 3. Op her. Og 1, 2, 3. Værsgo. Åbner om skuldrene. Langsomt bevæger sig, hvis folk kunne falde tilbage i ryggen. Ja, sådan der. Spænd i maven, du kan falde tilbage. Sådan der. Ja, rundt om, stille og roligt. Lad den glide tilbage. Stræk armen ud bagpå. Og så rundt der. Yes. Ja, det er godt, Ali. Sådan der. God skulderkontrol. På en måde. Wowing a child or something. Godt. Og røven ind under jer. Og så... Jeg kan lige at kende noget her. En. To. Tre. Fire. Fem.
kommer ned. Lad jeres arme være med til at glide jer ned. Du går bare amok i dag. Nej, du skal ikke trække skide godt. Min er ikke helt nede. Stræk benet. Du er godt, kom lige op i den lorteste. Ja, kom. Altså bare kom lige så op, langt op til Mathias. Ja, sådan der, Anne. Ikke lige nu, når jeg er søvn. Det er normalt. Normalt er det. Tæt på. Du har noget. Ja. Jeg har også kuttet dig. Så er lige så. Så vi kan slappe af i ferien. Fuck, jeg tør ikke. Godt, Freja. Nu til center. Tag bolden ind. Drejer. Og skubber den væk. Godt. Hvor skal jeg angribes på den her måde, Peter? Fordi sådan er du. Stille og roligt, jeg spiser min mad. Hold op. Åh, oh, der er kartofler. De små bedre. Jeg spiser. This is so weird. Jeg vil godt have den, hvor jeg sendte en af dem, der har den. Din accent flytter sig sådan længere der, sådan rundt omkring. Ja, well, it's all Australian, anyway. Hold on. Oh, come on, mate. Why didn't ask for this shit? Okay, anyway, Carl. Back to Carl. Back to Carl, right? Back to Carl. Back to Carl. Wechseln. Einmal den Partner wechseln. Nein. Wechseln? Ja. Ja.